Kirkeklokkerne ringer, og vi skal til kongeligt bryllup. Prins Harry har forlovet sig med smukke skuespillerinde Meghan Markle. Og i Billedbladet i denne uge får I hele kærlighedshistorien og masser af nye billeder af det forelskede par. Og så har vi været med dronning Margrethe på statsbesøg i Ghana. Og i et stort interview fortæller hun for første gang om livet, efter prins Henriks demensdiagnose blev meldt offentligt ud. Glæd jer til et rørende, stærkt og meget åbenhjertigt interview med Danmarks flittige dronning, der blandt meget andet fortæller, at når prins Henrik har det godt, så har hun det også godt. Men at livet også kommer til at ændre sig fremover. Vi har også samlet alle årets smukkeste kongelige kjoler til jer i en kæmpe kavalkade. Vælg den, I synes er flottest, og vind flotte præmier. Og som kronen på værket, så får I kvit og frit en kongelig årskalender for 2018 med Billedbladet i denne uge. Rigtig god fornøjelse. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.